Kan nogen lov at godt træde i karakter og begynde salutteringen? Værsgo! Den sidste. Nej, hvor er to skønne. Så, er klar. Så. Ja, det er, ja. Men jeg giver ingen bøder. Tak skal I have. Hey,
Best.
starter med en sang, som netop handler om vejr. Og I kan den, så syng endelig med. Det er i dag et vejr, et solskins vejr, på søde vår, så er du atter nær. Nu vil jeg glemme rent, at det var vinter. Nu vil jeg gå og købe hyacinter og bringe dem til en, som jeg. Hun købte af de hvide og de blå. Hun købte af de smukkeste hun så. Det er i dag et vejr, og solen skinner. Over mig svæver lut og lyse minder. Dem tager jeg med til den jeg tænker på. Og de kom svævende i ring og rej. Hun gik imellem dem og var så glad. Det er i dag et solskin uden mage, og jeg har solskin nok til mange dage. Og jeg må kysse hver det lille. Hun kyssede dem alle hver især, og hun rakte dem til den hun havde kær. Min ven, nu glemmer vi, at det var vinter. Det er i dag i hver et solskin. Fantasi, den tanke, at det er umuligt at få det beløb hævet ind som ene mand, som du har fået i år. Hvor var du fik i sidste år? Cirka 16.000.
Ja, var det dobbelt i år, eller næsten det dobbelt, eller hvad var det? Det var næsten det dobbelt, 31.000. Ja, det er flot. Har du selv troet det? Nej, jeg var bare glad, hvis jeg havde fået det sidste, og det har jeg så. Det... Jeg er rigtig tilfreds. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er rigtig flot, Marius. Jeg tænker på, at der må også lægge et ordentligt stykke arbejde bagved, og få alle de der sponsorer op, for dem har I bøjet op til at give de der beløb, for det er noget med, hvad var egentlig, du fik per gående kilometer? Jeg fik 602,5 per kilometer. 602,5 per kilometer, det er helt vildt. Ja. Har du selv stået for at få de der sponsoraftaler i hus, eller hvordan ligger lige det? Nej, ja, det var min mor som, fordi hun kunne ikke gå, så hun sørgede for, at det var faktisk. Hun sørger for, at det faktisk er rigtig godt gået, din mor. Og så skulle du gøre benarbejde. Ja. Det er rigtig flot. Og ja, du er 12 år. 12. Altså, jeg vil næsten betegne dig som den sejeste dreng hernede. Ja. Det er så flot. Det er rigtig flot. Mange penge. Og også godt gået. Tak hver enkelt tovholder. Og så kan I jo så høre alle de opgaver, de har haft. Og så fornemme, at vi vil meget gerne have nogle flere til at hjælpe os i styregruppen, fordi vi har flere opgaver her. Først vil jeg sige stor tak til Lone Aas. Hun har med økonomi, lotteri og sponsor at gøre. Så har vi Bjarne Lindeberg, der har stået for storskærm og konferencier. Så har vi Susanne Hansen, der har stået for underholdning og børneteltet. Og sponsor har hun også været ude med mange. Og så havde vi oplysningsteltet, hvor vi havde lokalforeningen med Ellen Præst. Hun er så ikke dukket op i dag. Og den kæmpe store opgave, det er logistikgruppen, og der er Henrik Kanstrup. Som den store overmand, og han har en højre hånd, det er Frank, som laver alt muligt. Stor hjælp fra Frank. Og så har vi Mette Bagerlund, som vi har haft god hjælp af hernede på pladsen. Og hun er en af vores trofaste tovholdere. Og caféen, ja. Jamen, det er de der blæksprutter. Frank og Mette, de kan lidt af det hele. Så det er godt, vi har dem. Så har vi Jonna og Inga for lysgruppen. De er jo også bare styr på. Så har vi for Facebook og for fighterne, der har vi Lotte Poulsen. Og for cykelruterne, der har vi Dennis Mikkelsen. For holdene, der har vi Carl Johan Aarstrup. Og ja, Carl Johan, han er også næstformand og min sekretær, og jeg ved snart ikke, han har og nogle frynsegoder for han også, så... Og så er der mig selv som formand. Og så har jeg også lavet noget PR. Jeg har været lidt med på madgruppen og fightergruppen, og jeg har også været nødt til at lave referater fra vores møder, for det har vi heller ikke haft nogen til. Så jeg håber, I melder jer på banen, så vi kan få en god stafet til næste år. Men tusind tak til alle tovholdere. Og så synes jeg, at vi skal give Birgit en kæmpe stor hånd, for det er hende, der er tovholderen bag det hele. Og så skulle hun også have et knus.